Mit navn er Ron Brevsgaard, du ser Bad, og i dag der skal vi se på, hvad en Truth Element One, også kendt som E1. Det er et dashcam, der er utroligt lille og kompakt, så det vil sige, det er perfekt i forruden, hvis du simpelthen har en masse sensorer, der fylder halvdelen af forruden. Der kommer fjernbetjening, og ellers så troede jeg faktisk, det her det var den mest basic pakke, jeg kunne få. Alligevel så fik vi blandt andet det her CPL-filter med i pakken, og der står jo så også, at GPS'en det er optionet, så hvad der helt præcis virker og ikke virker her, det er jeg spændt på at se. Men i hvert fald, fantastisk med display i så lille et dashcam, fordi så er det simpelthen mere anvendeligt, end hvis jeg skal gå og tjekke på en anden diode, om den er tændt eller ej. Så nu skal vi se, hvad den kan. Og lad os da lige tage lidt specifikationer her. Vi har en Sony Starvis 1 sensor. Det er også kendt som en IMX335. Rigtig gammel svend. Kvaliteten, jamen det er 2K, hvad en tur, de kalder den 2,5, men det er 2592 gange 1944p. Vi får 30 frames i sekundet, hvilket er pivringen i forhold til 2013 standard, hvor vi gerne vil op på 60. Om aperture det er på 1.55, filter for det er på 160, så det vil sige, at vi kommer faktisk okay ud i siderne her og kan opfange en masse. Indbygget GPS, håber jeg, og så har den optaget til lyd og stemmestyring. Der er 18 måneders garanti, vi får en fjernbetjening, som efter sigende ikke virker altid lige godt. Og ellers er der ikke så meget enten at sige, end vi selvfølgelig får en app til iOS og Android. Og skal vi da ikke se lidt nærmere på, hvad vi faktisk fik her i kassen, ikke? Fordi det er super spændende. Men vi har vores dejlige lille dashcam her igen. Det kan du nærmest montere hvor som helst. Fjernbetjening. Og så de her kabler, vi får brug for, når vi ikke lige har hardware-kittet. Og vi kender jo alle til det der med drømmen om at flyve en F-16. Det kunne være en Super Hornet eller F-35, men det kommer aldrig til at ske. Så det nærmest, vi kommer, det er at placere den her remote på gearknop. Så det er simpelthen det, vi gør nu. For så fart nu røg den under sædet. Og whoopty, så er vi sgu klar her. Og vi er så heldige, jeg ved, hvor jeg vil have den monteret, og det er til højre her for bagspejlet. Så vi starter simpelthen bare med at klakke vores elektrostatiske film. Det bliver der omkring. Og det her det bliver lige hurtigt, og den følger faktisk ikke med den her, så du kommer til at klistre den direkte på forruden, men det er sådan set også fint, så ved du, det ikke falder af. Og fordi vi har det her CPL-filter, så er det simpelthen bare at få den skruet på her. Og så er vi kommet dertil, hvor vi skal have den her monteret. Og fordi jeg er god til at gøre det her i 1700'erne forsøg, jamen så prøver vi simpelthen bare lige at sige, at det her det er nogenlunde midten. Så den kommer til at sidde der. Og det gode ved, at vi monterer på det her antistatiske klistermærke her, hvad du vil kalde det, stikker, jamen det er simpelthen, så kan du tage den af og så flytte lidt rundt på den, hvis den ikke sidder perfekt. Så det er så også en fordel ved at klistre den direkte på ruden. Og nu kommer vi i hvert fald ikke til at rise mere, så nu kan vi godt lige prøve at hive det her beskyttelse her til skærmen. Så fint ser det ud. Og så er det simpelthen bare at få presset det her kabel op hele vejen hen. Og så vi kan få noget strøm på det her dashcam, så skal vi simpelthen bare lige have sat det til. Det gør vi simpelthen så nemt her i vores cigaretstik, som de fleste kender det som. Så vi siger OK. Vi siger, at vi er i Paris. Det er sgu fint. Og vi vil gerne have dag i måned, så vi skal to ned. Den var der. Det kan vi sikkert indstille via appen, så det er også fint. 60 Hz. Også okay. Kan jeg skifte her? Det kan jeg der. Kilometer i timen. Og så skal vi have SD-kort i. Så det gør vi nu. Og så er det simpelthen bare at lægge mærke til, hvordan den klarer det her skift fra dagslys ned til noget dårlig belysning. Vi starter lige med de her forskellige voice commands, så se om det virker. Take photo. Så det virker i hvert fald med at tage et billede. Så skulle vi have en, der hedder log video. Log video. Log video. Det virker umiddelbart, ikke? Log video. Log video. Nå. Turn off audio. Så den virkede. Det er så det, vi kan gøre med remoten også. Turn on audio. Det virker, så prøver vi lige log video igen. Log video. Virker ikke ganske skid. Turn off screen. Det bliver en lang dag det her. Turn off screen. Turn off screen. Turn on screen. Turn on screen. Det virkede der. Vi prøver igen. Log video. Log video. Hold kæft, mand. Turn on wifi. Turn on wifi.
den kom der. Så med nokhed, jamen så virker det. Det kan også godt være, at jeg bare mumler lidt for meget, men det plejer altså, at vi er ikke særligt på det her 7TMA, så ikke super imponeret af voice commands, men det er jo så nok også derfor, vi fik fjernbetjening. Og så tager vi lige vores runde her i P-kæderen for at se, hvordan den klarer at aflæse nummerplader i dårlig belysning, og når de kommer fra siden af. Så nu skulle vi gerne have lidt brugbare video her. Og nu skal vi simpelthen bare se, hvordan det her dashcam det klarer sig i forhold til at gå fra den her dårlige belysning, altså op til dagslyset. Så det bliver spændende at se, om den klarer det ret så okay. Og igen, vi skal prøve at mærke til de der nummerplader og vejskilte. Det er sådan, vi bedst kan se, hvor god kvaliteten er. Så er det simpelthen bare at mærke til, hvor godt de her nummerplader de kan aflæses. Dashcam med display, jamen det er bare at foretrække. Og igen, den her den fylder jo ikke meget kontra, jeg ved ikke om man kan se det her. Det kan vi nok dårligt nok, men det der 7TMA Omni, også kendt som X200, det er bare en meget større klods at have siddende. Og i min jagt på at få GPS location hardcoded ind på videoen, jamen så har jeg selvfølgelig forsøgt at flytte USB-C'en ind fra, fra dashcamet, altså ind i mountet. Det gør ingen forskel. Og så er vi igen tilbage til på hjemmesiden, der stod det jo optionet. Og på kassen, der står den her indbygget GPS. Så hvad der lige er gået galt her, det ved jeg ikke. Og jeg har selvfølgelig også tjekket i appen. Og så forbinder vi lige her til dashcamet. Den var der, og så får vi et live feed. Det er jo ganske fint. Og så går vi ind i indstillinger. Det kan godt være, det er lidt svært at se på kameraet. Måske det bliver lidt bedre sådan her. Nå, vi har opløsning her. Hvis vi kan komme derind. Så der er jo lidt forskellige her, blandt andet med HDR og uden HDR. Så har vi G-sensor, vi har noget loop recording, den har jeg sat til 3 minutter, som standard var den sat til 1 minut. Og vi har noget parking mode, der skal vi så have fundet det der hardware kit. GPS, den er sat til on, der sker bare natter på enheden, selvom jeg står det til og fra alt muligt andet. Og ellers er der ikke så meget andet at sige, en appen er meget basic, men den virker. Og her kan vi så gerne, her skulle vi gerne kunne se det, der ligesom er optaget, som ligger på kameraet, og det kan vi også her, kan jeg se. Så det fungerer også fint, så appen, der er faktisk ikke nogen problemer, forbindelsen er fin. Fungerer lidt bedre på iPhone, men det er jo sådan set bare, hvad man lige er mest til. Så hvad er der så at se med det her dashcam? Jo, det fungerer, men billedet er ikke særlig godt, mikrofonen er helt af helvede til. Og GPS'en virkede ikke, som jeg går ud fra, den skulle. Og jeg har jo selvfølgelig tjekket, at forbindelsen den virker til det her windscreen mount, et eller andet. Det er lige meget, hvad jeg gør, hvor hårdt jeg trykker. Jeg kan simpelthen ikke få GPS'en til at virke, og når jeg ligesom får strøm igennem det her mount, så er det jo ikke det, der er problem. Så stadigvæk ganske fin dashcam til prisen, men altså, jeg kan ikke se, hvorfor man ikke skulle købe et alternativ. Så ja, det er sådan lidt lala. Og er vi tættest på noget, jamen, så er det i hvert fald en alt andet anbefaling.